en lørdag på Amager, det var jo for 59. På Lejesade. Ja, Der var det slut. Der var det slut. Nå, det var det Ja. slut. Der har det været på 45. Der er kun én ting at sige, du er simpelthen for... Du kan bare have Hvorfor den. blev du ikke ned bagved? Det var Jamen det var fordi, jeg havde stillet min... Jamen lad den stå der til vi... Ja, så vi skal se på det der... Nå ja, jeg kan godt huske pausesignalet. Ja, Ja. ikke? Ja, det er sandt også. Den der, jeg drømte mig en drømme med. Lørdagspigerne, de skal have også. Ja, det er nemlig den drømme, man drømmer. Ja. Men Inge Åsted er der. Jeg mangler lørdagspigerne. Så er det en fejl, hvis det ikke står. Jeg har den også set. Danmarks Radio, København, Kalundborg og Mellembølgesender. Vi transmitterer nu direkte fra Revymuseet på Frederiksberg, 78 Ønskekoncerten. Medvirkende er Jytte Asselstrøm, Leif Lundberg Ja, men lad os hygge os med noget af det gamle musik, så meget som I har lyst til. Normalt, når I kommer i Revymuseet og ser noget heroppe, så er det jo annonceret, hvad det er, og så sidder man, og så får I det, der er forberedt. Sådan er det ikke i aften. Det er jer, der bestemmer, hvad vi skal høre, og det er godt at vide, hvad det bliver. Jeg har taget 6.500 pladesider med. Ja, vi når ikke dem alle sammen. Nej, jeg regner ud af, at det tager 12 døgn at høre dem alle sammen. Altså hvis der ikke er hverken spise eller tisse eller sove. Men nu er det jer, der bestemmer. Og I kan bare sige, hvad I gerne vil høre. Skal jeg se, om jeg har det. Og hvis man så sidder og tænker på, jamen, hvad skal jeg finde på? Så har jeg lavet den der, jeg kalder det inspirationsliste. Jeg er helt vild med en fra jeg var barn. Ja, skal jeg slå op under barn så? Nej, du slår op under Lille Krøntop. Lille Krøntop. Og så hedder den Lejen er forbi, Lille Krøntop. Jamen, vi ser der, om vi har en Sig lille godnat Krøntop. til far og mor. Hvis jeg ikke har den, så kan du bare synge. Så skal jeg spørge dig, om du vil have den med Elsa Sifus eller med Inger André. Jeg vil have den med Valdemar Davis, det skal ikke være en... Det vil jeg også se. Ja, jeg har Krøntop. Ja. Fantastisk det her. Humlerne løg fra dagen for mig, men nu bliver morgen hen. Den store de bamse vil lege mere end nu, til sent du nu bliver tændt. Du protesterer lidt med grådkoldt rød. At du får bamse med er dog en frød. Lejen er forbi, lille Krøntop. Sig godnat til far og mor. Luk nu øjet i lille Krøntop. Så bliver du stærk og stor. Bamse ligger træt på dit ur. Den hænger lidt med snuden nu. Dagen lang i lejren derude. Den er søvnig ligesom du. Lejer igen. Stop nu ikke, min ven. Hør du her? Ved hvor det er nok? Sovsætten tak. Lejen er forbi, lille Krøntop. Glem de bamse viske frem. Luk nu øjet i lille Krøntop. Og skynd dig ind i Gammeland.
Lejen er forbi lille krydser. Glem de bamse lidt du kan. Luk nu øjet i lille krydser. Og skynd dig i drømmeland. Ja, da jeg skulle herind, der tænkte jeg tager alle de der 6.500 pladesider med. Men jeg har sådan en lille bil, jeg har regnet ud, at hvis man nu, de er jo ikke ret tykke de der plader, hvis man nu lagde dem oven på hinanden alle sammen, Ja. så ville det være 9 meter og 75 centimeter. Og de vil veje 900 kilo. Og så fandt jeg ud af, at så kunne jeg bare tage den her med. Ja, det er fantastisk. Der er de på. Det er fantastisk. Er de alle sammen på Alle sammen. Ja. Jamen, Hvad hedder sådan en? Vi burde have Sådan hørt en om det. USB-nøgle. USB-stik. Ja, er det ikke fantastisk? Jo, det er. Jeg har aftalt med Jytte, at hver anden plade kan hun få lov til at ønske. Ja. Og Jytte har lavet noget hjemmearbejde, så hvad er det, vi skal have først, og hvorfor det? Det skal jeg sige det. Pigen og Søndenvinden, det Ja. er Robert Arnold, der har skrevet den. Ja. Og jeg vidste jo ikke, men det ved alle jo, jeg vidste jo ikke, at det skulle blive mit liv, det jeg har gjort. Så i 1957, så blev jeg spurgt af Alvar Clausen, om jeg ville være med i Fynrevyen med Preben Uglebjerg og Red Tordal. Og der skrev Robert Arnold. Og senere kom jeg i Nykøbing Falster Revy, der skrev han også. Og Robert og jeg blev perlevenner. Fordi Robert kunne se noget i mig, hvad jeg ikke selv kunne se. Ja. Og så sagde Robert følgende til mig. Du må lære at synge, så jeg kom til at gå til hos Johannes Wahl i 13 år, efter 57. Og Robert Arnold, han havde blandt andet skrevet en sang, der hed Tahiti. Ja. Og den har jeg sunget 2.000 gange. Og så, da jeg begyndte at synge den, så ringede jeg til Robert og sagde, hvad skal jeg betale? Så sagde jeg, du er den første, der spørger om det, så du skal ikke betale noget. Men han har netop skrevet Pigen og Søndenvinden. Og så, det var i 57, jeg mødte Robert, som har betydet meget i mit liv. Og så i 1965 skulle jeg være med i Boyfriend, og der var jeg Madcap Maisie, og hvem var med? Det var Margrethe Viby og Hans Kurt. Og jeg bliver ved at neje, når jeg møder nogen, der det gjorde jeg også. Han har været sådan en del af min opvækst, Hans Kurt. Ja, også Margrethe Viby. Men nu er det Hans Kurt, der synger Pigen og Søndenvinden, og vi har lige hørt den, vi lige har hørt. Det er hverdagspoesi, og Pigen og Søndenvinden er hverdagspoesi. Ja. Velkommen. Det er han spiller vores op. Ja, det er vidunderligt. Og pigen sagde, hør stønnen ind, du må ikke være en drillepind. Vær og rør min nye hat, og jeg skal jo møde min elskede skat. I hat med slør og blomster på, og kjole med hvide øjne. To hvide sko, så små, og strømper så svindelvægstynde. Og pigen gik i sønnen ind, så yndefuld kysset af solens skin. Gik op og ned af vor allé, så alle som boede der nu kunne se en hat med slør og blomster på, og kjole med hvide øjne. To hvide sko, så små, og strømper så spindelvævstynde. Og pigen kom med sønnen ind, og mødte sin ven midt i solens skin. Og når man er til aldrig høst, så trykker man ind til sit bankende bryst. En hat med slør og blomster på, og kjole med hvide øjne. To hvide sko, så små, og strømper så spindelvævstynde. Og dansen gik i sønnen vind, de dansede kind mod kind. Hun var så sød og let på tå, så alle i dansen stod stille og så. En hat med slør og blomster på, og kjole med hvide øjne.
To hvide sko, så små, og strømper så spindelvæs tynder. Ved morgengryn i sønnen min, de dansede stadigvæk kind mod kind. Et enkelt kys, han 2, han 3, de håbede at ingen fik se det. Smukker og blomster på, og hulen lille øjne. To hvide sko, så små, og strømper så spindelvæs tynder. Og pigen sover trygt i ro, og drømmer de danser endnu, de to. I stuen ligger spredt omkring, på gulvet i stolen, de yndigste ting. En hat, et slør og blomster på, og kjolen med lille og ynder. To hvide sko, så små, og strømper så spindelvævs tynder. Og det er yndigt. Hvem havde komponeret? Hans Peter Olsen. Hans Peter Olsen, okay. Ja, Det er meget yndigt. de der lakplader, dem kalder jeg 78'er. Det tror jeg nok er meget normalt, man kalder den 78'er. Og det er fordi, når man afspiller den for sådan en der for eksempel, så snurrer den jo 78 gange rundt i minuttet. Ja. Og så har jeg jo da jeg begyndte at sange på de her plader, så tænkte jeg, jamen sådan er de jo alle sammen. Men jeg er da blevet klogere, fordi samtidig så kommer der nogen, der forærer mig nogle plader. Det er derfor, jeg har så mange af dem. Så var der sådan en plade her, hvor der står på, at den skal jo køre med en anden hastighed. Den skal køre med 80 omdrejninger. Det har vi aldrig hørt om. Men det er jo ikke det hele. Det er de var franskmændene, de har det altså med, gerne vil være lidt anderledes, ikke? Fordi vi er jo vant til, når man starter, så sætter man pick-up'en her, og så kører den ind. De starter ikke. Nej, man sætter den her inden ved kanten, og så kører den hele vejen ud til kanten. Ej, hvor er det sjovt. Ja. Den her plade, den er nok fra 1905 stykker og sådan noget. Jeg har nogle få af de her meget gamle plader, der er lavet af et fransk firma, der hed Pathé. Det er altså ikke noget, man spiser. Nej, det er sulten. Og jeg har en her, og den har jeg egentlig tænkt mig at donere til Revymuseet. For nu har jeg jo også fået den overspillet. Men det gør lidt ondt, men Revymuseet skal alligevel have den, fordi det er noget særligt. Der står på den her, at det er et nummer på den ene side, der hedder Malongo fra Congo. Og på den anden side, Skorstenfejervise, og kan I gætte, hvem der synger dem? Det er Carl Fischer. Nej! Men man har altså ikke et apparat, der kan afspille den. Nej, til gengæld. Man skal have... Se, jamen det er noget andet, fordi de der riller, som pick-up'en kører ned i, det sidder ujævnhederne ude i kanten af rillen, så pick-up'en kører sådan frem og tilbage med svingninger. Men da de lavede dem her, der brugte de, har jeg fået at vide, teknikken fra det, der var før grammofonpladerne. Det var fonografen med sådan nogle fonografvalser. Ja. Og der lå uregelmæssighederne ikke i siden af rillen. Den lå nede i bunden, så man skal have en særlig pick-up, der kører op og ned, når man sætter Nej, ja, det giver billeder. Men heldigvis så kender jeg en, der kunne hjælpe mig at få den overspillet. Men hvis Revymuseet er interesseret i at have den som et klenodie, så synes jeg, der I skal. Nu er jeg jo ikke Revymuseet, men på museets vegne. Ja, det var meget smukt. Jeg har fået sædet op, og noget af det er altså bare for nyt, fordi de sidste plader blev produceret i 1958. Så alt, hvad der er indspillet efter det har vi jo ikke på lakpladerne. Men hvad har du med Annie Jessen? Den der fra en tegnefilm, hun indsang? Med hvem siger du? Annie Jessen. Annie Jessen, jeg slår lige op under Annie Jessen, så skal hun indsang... det var fyrtøjet. Ja, var det det var? Jeg kan ikke huske, hvad det var. Hvad siger du, hvad for det? Men det var sådan en fra før krigen, tror jeg. Ja. Altså hun har jo været med at udgive i Fyrtøjet. Ja.
Jamen nu taler du om Kirsten Hermansen. Annie Jessen. Nej, jeg er Annie Jessen, og hun er også. Ja. Og det var en fra det fyrtøjet, jeg gerne ville høre. Vil du gerne høre den? Ja. Som et medley, eller hvad med den med fuglen i buret? Det er fuglen i buret, ja. Det er fuglen i buret. Så tager vi den af nummer 4435, tror jeg det. Er det for højt? Vi er jo alle sammen. Den tid inde i Studenterforeningen fra 53 til 59 vil jeg næsten spille hvert år, for jeg skulle jo også høre nogle foredrag, og det gjorde jeg også med nogen, der var klogere end mig selv. Der var det Ferdinand Moyer, der var instruktør et år, og jeg tror det var, jeg kan ikke huske om det var 54, men det skal ikke skille os af. Og hvem var han gift med? Manden. Ja. Var det ikke Poul Moyer? Ja, men han blev også kaldt Ferdinand. Nå, okay. Ja. Men så var jeg også nede i Nykøbing Falster-revyen her. Men derinde, der sagde Manja, Jytte, det kan ikke nytte noget, at du bare står sådan her hele tiden. Du bliver nødt til at lære at bevæge dig. Og hun sagde også, at du bliver nødt til at lære at synge. Så jeg fulgte Manja i tykt og tyndt. Jeg synes, hun var en vidunderlig kammerat. Det synes jeg. Så derfor så kan jeg ikke lade være med anden at sige, nu skal I høre en aften så dejlig. Og det er Hans Schreiber og Knud Pfeiffer. Ja, det skal. Og tænk, vidste I, det er jeg faktisk, hun var russisk afstamning. Hun blev født i St. Petersburg. Er det ikke utroligt? Nå, det var et lille sidespring. Ja, gik ind for en verden. Flot. En aften så dejlig, så spændende, kan vi leve på i mange år.
går, et ur drejer rundt, men intet gør, når vi hylder hver sekund. Når et hjerteblomst bliver dingeling, så er livet altså ingenting. De ting, som vi vil burde hente, gør i aften aldrig på grund. Og det jeg også beundrer, sikke en akkompagnement, sikke musik. Det er mageløst altså. Følger sangeren, og sangeren følger det. Det er så smukt. Ja, så er det dig. Ja, jo, jeg vil bare fortælle, hvis I ikke kan huske det, at de der lakplader, det er jo lak. Når det bliver sådan tilpas varmt, så bliver det altså lidt blødt, og hvis det bliver mere varmt, så bliver det mere blødt. Så samtidig nogle af de der grammofonplader, man får, så er det sådan helt skæve, fordi de har måske stået op ad en, sådan skråt op ad en væg, og så er det jo lidt et problem. Men hvis det nu er en meget sjælden plade, så kan man faktisk godt forsigtigt varme dem op og trykke dem ned, så man kan høre dem igen. Men ellers alle de der, jeg samler jo sådan set ikke på de fysiske plader, fordi jeg lige fortalte jer, hvor meget jeg fylder. Men det er der jo andre, der gør, blandt andet Ole. Så når jeg har overspillet plader, og så har jeg liggende sådan en 1100-1200 stykker, der er overspillet, så spørger jeg Ole, har du lyst til at komme ud og se, hvad der er? Og så kommer Ole samtidig med en god ven, og så han der også samler, og så får de lov at tage, hvad de gerne vil have. Men der er jo også rigtig mange dubletter imellem. Altså jeg siger der, hvor mange der er stødt på af Texas Gule Rose med det trodser enhver beskrivelse. Det er sjovt. Ja. Men de der dubletter, nu fandt jeg ud af, at de bliver bløde. Og så tænkte jeg, at man kunne også lave noget sjov ved den, så... Ja, det er da... Nej, det er voldsomt. Ja. Så kan man jo... Det er næsten ligesom det, man skal have handsker på. Det er altså ret varmt. Okay. Men jeg har taget nogle... Man kan altså ikke spille dem mere, vil jeg lige sige. Jeg har taget nogle stykker med. Og hvis I synes, det er sjovt at gå lyst til at have en eller flere af dem, så er I velkommen til at tage. Der står en kasse med dem derude. Nej, har vi noget til mikrofonkage? Ja. Eller en juledekoration. Hvis I laver en minifigur af Napoleon, ikke? Det er op til jer. Men sådan kan man jo også. Der er nogen, der siger, at det er synd, men altså, hvis det er sådan en plade, hvor jeg i forvejen har set 10 eksemplarer af den, så gør det vel ikke så meget. Det er sjovt. Jeg kan sige, det er Texas Gule Rose. Nej, men altså... Jeg har ikke brugt kalde. Jamen her er den er lidt sjældent, men det er altså dublet, ikke? Det er en digters sidste sang med Axel Schütz. Nej. Nå, hvad vil jeg Jeg vil lige spørge, havde du også den, vi lige hørte, med Kirsten Hermansen?
Altså, det er fra Fuglen i fyrtøjet. foret. Ja. Den vil jeg virkelig meget. Vil du gerne have den? Skal vi tage Fordi det? jeg tror, hun synger den på en helt anden måde. Det tror jeg også. Jamen, det gør hun. Jamen, så prøver vi det. Og der var hun ikke ret gammel. Den er fra 44. Hvad hun Det er også korrekt dansestemme. Ja, det er det. Det var en anden jo ikke. Så det kan han spille ud, så kan Den er op fra filmen. Den Ja, og det er da rigtig ikke. Og jeg var på kontor, for jeg var kontoruddannet. Og så kunne jeg simpelthen ikke stå for, at jeg hver aften, næsten hver aften, gik ned i en kælder over på Frederiksberg, og hvem sad dernede? Det gjorde Kjeld og Dirch. Jeg har aldrig oplevet noget så morsomt. Og hvem kom? Det gjorde Ole Monti. Jamen, jeg har aldrig kendt noget lignende. Altså, tænk, at jeg kan jo ikke fortælle, hvad der skete, fordi det var så uvirkeligt. Ja, jeg har aldrig oplevet noget så finurligt og morsomt. Og tænk det, at lille mig får lov at sidde og være flue på væggen med de der drenge. Så derfor så har jeg valgt, hvem er det, der banker på mit bøgetræ? Hvor Ole Monti synger, og den elskede mine forældre og min bror og jeg. Vi elskede den. Hvem er det, der banker på mit bøgetræ? Det er bare mig, fordi jeg elsker dig. Ja, og det er Karina som Max Hansen. Ja. Så den
sov, hvad efter nattens jagt. Uglen i et træ og sov og snorkede i takt. Pludselig hørte den og så uafbrudt stadigvæk. Så råbte uglen højt. Efter det, der banker på mit bøgetræ, jeg er jo bare og mig, fordi jeg elsker dig. Derfor har jeg banket på mit bøgetræ, jeg er min lille elsker dig. Jeg så, når det kan spætte, der står og banker, ja, det er ægte. Og jeg vil bare blive dette, og jeg vil gifte mig med dig. Lad os flytte sammen i dit bøgetræ, der vi sagtens tro, er jo plads til to. Vi skal finde lykken i dit bøgetræ, det bliver så yndigt, kan du tro. Uglen sagde, ja du er jo en nydelig lille mand. Men jeg er dog ved at tro, at det går ikke an. Du skal jo passe dit slut, og så spækker må arbejde, og altid kun om dagen. Sikker du og banker på mit bøgetræ, det er nattetid, når jeg skal slide ild. Hver gang du skal banke på mit bøgetræ, så er det jo min sengetid. Når jeg skal til at lette, så skal du sove, du lille spætte. Så jeg er bange for dette, det bliver en mærkelig ægteskab. Du og jeg, vi må have været i bøgetræ, men hvis du elsker mig, så må du være så god. Kom her og banke på mit bøgetræ, hver lørdag middag klokken 2. Når jeg ser Ole Monti, så kommer jeg har lært en masse kabaler, og det var Ole Monti, der lærte mig det. Nej, er det rigtigt? Ja, jeg blev oprindeligt blev jeg taget til Riddersalen som elev. Så efter første år, så gik den jo nedenom hjem. Det var Hans Henrik Krause og Niels Bink, der var direktør. Så lukkede det efter første år. Så blev jeg overført, i stedet for at blive smidt ud, så blev jeg overført til Lokker. Fordi han havde jo hele 2 teater på den anden side, både ABC og Aveny Teater. Jeg blev overført til Aveny. Nå, men det jeg vil fortælle, ja, hvad var det egentlig? Det var Ole Monti. Så spillede vi læser og pjalter. Ja. Og der havde vi så nogle gange noget pause sammen. Og så lærte han altså et hav af kabaler. Og han var gift på det tidspunkt med Lone Luther. Ja. Og det var ikke med Inge Årsted på det tidspunkt? Det var med Luther. Og hun var lige blevet skilt fra kapelmesteren. Ja. Der var far til børnene. Jeg kan ikke huske, hvad det jo, Rodenborg, Niels Rodenborg. Det kom alligevel. Og det var i hver hurlum hej, for Niels Rodenborg, han var lige også havde været gift med, hvad hedder hun, Reimer. Birgitte Reimer. Og Birgitte havde været gift med... Ja, det var sådan lidt på kryds og tværs. Altså, så det var... Og jeg var rigtig meget ung og uerfaren, og jeg sad med store blafrende ører og lyttede til alt det. Og så var den uvenner, og så skændtes den, og de var så... Og jeg tænkte, hvad er det spændende? Nej, hvad er det for en verden, jeg går med i? For jeg var sådan... Det var du ikke vant til fra pigekoret. Nej. Jamen, det har vi begge 2 tænkt. Det var det, at jeg synes simpelthen med åben mund og nej, hvor var det spændende. Vi vender lige tilbage til det, for nu har jeg siddet og søgt på Bent Weidig, og der er 2 pladesider, hvor han er sammen med Birte Wilke, og den ene hedder Rosalina, og den anden hedder Tango for 2. Men så er der 3 pladesider bare med Bent Weidig, og det er Cindy, og Dit røde hår og Jorden rundt. Så hvad vil du? Nej, den der med Birte Wilke. Det var noget godt. Jeg har hørt på rytmen orkestret, de nu vil spille tango og nat. Og nu tvær sover
gulvet er Arthur på vej, og han vil danse med mig. Jeg murer i min taske, så måske han tager en navn, som kan danse de trin. Skal vi danse til med? Ja, jeg skal. Nu står han her og bukker, så nu bliver jeg til grin. Vi tager en tango for to, og det tango, der er Arthur nummer 1 i Hobro. Der kommer lidt på glatte, lidt på højhælede sko. Først et trin frem, så et trin bak. Det var som noget i ryggen knap, og det bliver meget værre nu. Der gik min hale vist nok i to. Jeg hørte nogen som lå. Jeg vidste på det, jeg Clara, der har set mine sko. Men hun må stå der og glå. Det var mig, som Arthur valgte til en tango for to. Hvor var det? Jeg synes, det var ligesom, at Arthur pludselig gav mig et klem. Og han bøjer sig ned, mens han visker. I aften vil jeg følge dig hjem. Jeg må dreje mig og lade som om jeg overhovedet ikke hørte det, som han sagde. Skønt jeg faktisk inderst inde havde mægtig lyst at give ham mit ja. Vi danser tango for to, og det tango, der er Arthur nummer 1 i Hobro. Han har forstyrret min ro, men jeg tror nok, jeg kan svare mig med net om med klo. Først et trin frem, så et trin bak, det gik jo fint. Jo, mange tak, nu kommer det, jeg ikke tør. Taram-tatam, taram-tam-taj, taram-tatam, taram-tam-taj. Nu gik det finere end før. Nu var der ingen som lå. Nu kan Clara godt slå rødder og så stå der og gro. Nu ved enhver i Hobro. Det var mig, som Arthur valgte til en tango for to.